Hej børn. Hej. Kan vi lige få lidt ro? Okay. Det var godt. Alexander Emil, gider du lige være med herovre også? Er du ikke til gulvet? Nej, jeg sidder nej, lad være med det. Det er det træls nu. Hej. Hvad er? I skal have lidt ro, ikke? Tak. Nu skal I høre, hvad vi skal lave i dag. Vi skal lave en madplan for hele næste uge. Og gider du ikke lade være med det der? Og ved I hvad? I får lov til at bestemme, hvad vi skal have at spise. Lyder det ikke sjovt? Jo! Det var godt. Men husk nu lige, inden vi starter, at hvis man har spørgsmål eller vil sige noget, så skal man altså lige huske at række hånden op først. Men ikke nu. Vent lige med spørgsmålene. Godt. Tak. Lad os starte med mandag. Der synes jeg, at vi skal have spaghetti og kødsovs med salat til. Ja, Alexander Emil. Det var fordi, er spaghettien glutenfri? Fordi min mor siger, at jeg ikke kan tåle gluten, så får jeg udslæt. Nej, det tror jeg ikke, den er. Men vi kan måske lave nogle squash-strimler i stedet for så. Ja, Olivia Rund. Altså, min mor, hun siger altså, at jeg er vegetar. Så jeg kan altså ikke spise kød, fordi hun siger, at det er at slå skyldige dyr ihjel. Og så er det også rigtig dårligt for miljøet at producere kød. Er du godt klar over, hvor mange liter vand, der går faktisk til at producere 1 kilo oksekød? Nej, det ved jeg faktisk ikke lige. 15.500 liter. Ja, okay. Milliarder! Ja, det var alligevel ikke så let. Okay, jamen vi kan selvfølgelig lave retten uden kød, men spaghetti og kødsovs uden spaghetti og kød, det har jeg ikke lige prøvet før. Vi kan selvfølgelig lave en fiskeret i stedet for. Hvad siger I til det? Storm. Jeg skal have kød, så jeg kan styrke min core, lave pull-ups ude på legepladsen og score Luna. Det er vigtigt at holde proteinsyntesen i gang mindst hver 3. time. Jeg skal have det med så lavt fedtindhold som muligt, fordi jeg ikke bulker lige nu. Man kan altså godt få protein fra andre ting end fra kød, for eksempel fra bønner og tofu. Min far siger, det kun er bøsser, der spiser tofu. Og Luna er way off your league. Hey. Vi skal lige tale pænt, ikke? Hvad med, om vi så laver en grøntsagsret med speltkerner, og så kan vi jo lave noget kød ved siden af? Luna? Altså, min mor siger, at fisk er meget sundere end kød. Og det er der mælkeprodukter i retten, Mogens? Det er fordi, jeg har laktoseintolerance. Jeg må ikke få det der komælk, faktisk. Det er fordi, jeg er også laktoseelefant. Okay, vi kan jo lave det på vand, selvom det måske bliver lidt tyndt. Jeg drikker altså ikke vand. Nej, det gør du vel ikke. Fordi min mor siger, at vi skal passe rigtig godt på vores grundvand. Og så også for hjemme med mig, der får vi kun vand om weekenden. Ja. Og det er filtreret regnvand. Det er klart. Og hvis vi skal have grøntsager, så kan det kun være fra årstidens, fordi min mor siger, at vi skal følge grøntsagernes naturlige cykel. Okay, hvad nu hvis vi laver noget med rodfrugter så? Det er en vintergrøntsag. Nej, der er alt for meget sukker i gulerødder og rødbeder. Altså, min mor siger, at vi skal leve efter et LCHF-princip. LCHF? Ja. Altså low carb, high fat. Sejt. Ja. Kender du ikke det, Mogens? Kender du ikke det, Mogens? Jo, det kender jeg da godt. Ved du hvad, jeg tror lige, vi venter med mandag så. Og så tager vi tirsdag, fordi tirsdag synes jeg nemlig, at vi skal have frikadeller. Nej. Hvad nu? Altså, har du ikke hørt et ord, hvad vi lige har diskuteret? Vi kan altså ikke spise frikadeller, det er så usundt for miljøet. Frikadeller er ikke ordentligt kød, jeg vil have ko. Eller selvfølgelig, hvis Luna siger, at fisk er bedre, så kan vi også godt tage det. Det er fordi, er der ikke mel i frikadeller? Fordi min mor siger, at det kan jeg ikke tåle, så får jeg udslæt. Jeg kan altså ikke spise frikadeller, det er mor. Hvor er du tavlig, Mogens? Det er jo ikke mig, der har bestemt, at de skal spise frikadeller. Det er jo nogle politikere, og nu skal jeg sidde her og forklare det til en flok unger. Jamen,
Jamen, kommer politiet så, hvis ikke vi spiser det? Nej, jeg er ikke bange for politiet. Jo. Ja, ved I hvad? Hvis ikke I spiser jeres frikadeller, så kommer politiet, og så ryger I i fængsel alle sammen. Fedt, så kan jeg se min far. Jeg må ikke se min far, så får jeg udslet.